Mig og Christian har lavet en drag, og nu vil jeg forklare, hvad vi har lavet. Først har vi brugt en plastikpose og målt den op, så den er 40 gange 40. Og så har vi brugt en lidt tyk pind, som er 59 cm lang, og en tynd pind, som er 64 cm lang. Og så har vi brugt noget tape til at tape det hele sammen. Og først tog vi den lange pind, den tykke pind, og satte den lodret. Og så har vi taget den lille pind og bøjet den lidt, sådan den er bøjet lidt, og sådan den ud i ender sådan. Og så har vi tapet det sådan, så det er godt fast og det. Og så har vi en hale, som gør, at den den bedre kan dreje alt det. Og så har vi også, hvad har vi mere i Christian? Nej, vi har snoren, som vi kan holde i, sådan, når vi løber med den, så den ikke bare blæser væk eller sådan, og sådan, så vi kan styre den. Så vi kommer til uheld. Og så har vi haft nogle små uheld, der var, først knækker den, så knækker den igen, så da vi lavede den op, så vi kommer igen, så den knækker igen, så da vi tog den over, der var tapemåren af, men til sidst der fik vi den. Og det tog bare for et stykke tid. Ja, det er det. Så blev bare små det. Jeg håber det. Her er Tim ved at få en knude op, som sådan her ser den ud, nu når vi er færdige med dragen. Så nu er vi færdige med den, og har på skærmen. Hvad? Ja, det tror jeg.